Velkommen til i aften. Ja, hallo Spøgels. Er det dig? Okay, Spøgels. Det er fordi, nu vi fundet frem til den her begærningssted inden den der skumle, uhyggelige, snuskesnaskede baggårdsgyde. Kan du give mig nogle stikord til, hvad der er, det er for nogle ting, der er sket derinde? Jamen, se. Jamen, ses. Okay, det er sket derinde. Det er sådan rigtig mørk, og månen den er fuld. Man kan høre nogle sko, der kommer gående. Han skider ham, og det pisse fuld ham her. For han lige tjent nogle ordentlige skrejser ved at snude nogle i fucking poker. Så han går, han går bare tæller pengene, og så når han stopper mindel om. Han kommer i tanke om, at nu skal han bare pisse helt vildt. Så står han bare. Ud af mørket kommer der en band. Den ene han er sådan høj, tynd, ranglet. Sådan en dum en. Han har en baseballbat med. Og der er en anden, han er en kineser. Kineser, de er bedte. Og så imellem, der kommer, træder ud bandelederen. Han har en pisse skarp og blank butterfly kniv, som han kan sindssygt mange tricks med. Og så var han står og pisse, og sådan, og lige pludselig mærker han bare prik på skulderen. Og han gik først den ene vej, helt fuld. Kigger han til den anden vej, kigger over skulderen. Han siger, hey, hvad så? Hvad bringer dig hit? Du skylder os nogle skejser for det her poker, du har snydt for at sige. Han giver en skrop opfinger, siger han bare. Pfft. Og så siger han, gør noget. Og så han står og går hen, så får han det første slag. Han får sammen, han bliver skide bange. Han er pisse bange nu. Og så, oh nej, nu kan han godt regne ud, hvad kommer der til at ske? Og så siger han, kineser fører nogle karate-tricks på ham. Så lige pludselig er de bare to om en. Det går fuldstændig grassat. Hvor det er sådan, at han bare tæsker ham med baseballkøller, mens der karate'en ind til tricks på ham fra den anden side. Og han får bare sammen, han får lige pludselig begynder de at hamre efter nokerne på ham. Han snår sig på. Hvor så han beskyttet, og hun sagde, nej, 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 fordi det der, det gør allermest ondt at sparke en mand deroppe i hans nukker. Spøgels? Okay. Det er fordi, Spøgels, kan du lige fortælle mig, hvad der for nogle sker der med, er det noget punkt eller mave? Spøgels vil det heller ikke. Han går bare knæ. Nej, nej, han tigger og beder om sit liv, og sådan så kommer, lige pludselig kommer lederen bare hen til ham, og sådan tager sin bobberfly kniv frem. Stikker han ham i halsen, imens han tænker om noget. Og så får han stukken i en bobberfly kniv i hans hals. Jeg ved ikke, om der er kommet en kniv i halsen. Jeg spørger, det er bare fordi, nu skete det igen. Aha. Hvad spørger, det igen? Herre Spøgels, han har snydt mig for helvede igen. Prøv at vi skal lige have en tøjerne, der så du an. Spøgels, han blev bare krøbling. Han kører rundt i sin lille rullestol nu. Han har stærk arm og alt muligt. Han er slet ikke død. Der er ingen, der dør nogensinde. Det bliver bare specielt, fordi der er aldrig nogen, der dør.